Vi skal kigge på sætningen om afstanden fra et punkt til en linje. Der har vi jo en linje, som er givet ved ligningen ax plus by plus c er lig med 0. Og så har vi et punkt et eller andet sted i koordinatsystemet. Man kan finde afstanden fra punktet til linjen ved at finde længden af normalvektoren, som er givet ved n lige med a over b. Det kan man gøre ved at bruge skalarproduktet, så at n gange p0 til p her skal være det samme som linjens ligning her. Dem kan man sætte over for hinanden. Og så siger man, at hvis tallet er positivt her, så kan vi konkludere, at vinklen mellem vektoren n, altså den ortogonale vektor, normalvektoren her, og p0p er mindre end 90 grader. Og derfor ligger det i det positive halvplan, altså over linjen. Og hvis det er negativt, så vil det ligge i det negative halvplan for linjen. Og så vil den vinkel her mellem n og p0p, så vil den jo så være hernede, så vil den vinkel være stump. Og hvis det er lige med 0, jamen så ligger punktet allerede på linjen, fordi at så går ligningen så op. For at finde afstanden kan vi så bruge cosinusrelationen. Jeg vil sige, at den modsatte side her, d, det er jo så det samme som cosinus til den her vinkel. Og da den er den samme som normalvektoren n her, så må vinklen også være den samme her. Så der siger man, at d er lig med afstanden af vektoren p0p gange cosinus v. Men da skalarproduktet også kan skrives som her, at det er længden af n gange længden af p0p, som er det samme som længden af n gange længden af p0p gange cosinus til den her vinkel, får vi at p0p gange cosinus er det samme som n gange p0p, længden af de to, over længden af n. Og det kan man jo så omskrive til koordinater, således at d bliver længden af denne her gange denne her over længden af denne her. Ja.